Hvad så, YouTube? Jeg har fået facecam på, så det er ret specielt. Så jeg har allerede lavet en video, som I måske kan se, hvis I er subscribet og alt muligt. Ja, så lad os komme i gang. Vi prøver noget forskelligt her. Jeg var ved at uploade den her video, men jeg ved ikke, den kom ikke. Så jeg laver en anden video igen, skal jeg se. Men nu har jeg webcam på. Jubi. Okay, så skal vi se her. Jeg tænker mig at gå ind på Google, og så måske sidde og spille noget på... Nej, jeg var faktisk inde på AQW, det er lang tid siden. Lad mig lige se. Jamen altså, hej til alle, der sidder og ser det her. Ikke særlig god noget endnu. Jeg bliver ret nervøs, når jeg sidder og kigger jer lige ind i øjnene, okay? Det skal jeg også være, det er meningen. Okay? Og så I kan lige se fjernsynet, der er baggrunden der. Men det må jeg ikke længere. Ja. Okay, so this is Ravenlos War. This is my chili. And dish. Jamen, så skal vi i gang med jeg seem to be hot. He's not really that hot. Hvorfor sidder jeg og synger? Fordi jeg sidder og synger, yeah. Okay, hvem er ham her fyren her? Så jeg tror det skal lidt dårlig kvalitet her. Low her. Sådan der. Okay, så går man lige en lille bit smule hurtigt. Jeg undskylder så meget for den her lag. Men jeg håber det er okay. Wow. Wolfhound Warrior Lord Defender. Wolfhound gear. Let me see that shit. Den er epic. Jeg var... Men... Jeg vil ønske, at jeg købe det. Jeg har lige brugt min lommepenge. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har tilbage. Det kunne være ret fedt, hvis det var. Jamen. Glowing chest, hvad er det? Hvad er det med det? Evil. There was a note left with it to unlock prize from inside Dage's chest. Find his dark key from the Wheel of Doom or Destiny. One winner will find to their surprise from inside a custom-made item will rise. That sounds almost like a poem and like a very interesting prize. Ja, man. Jeg skal have det knowledge in. Ja. En spin. Kom så. Put down to be girl. Vi fik nogle svage, og lad os lige se. Nej, det var ikke det der. Heller ikke det der. Og det er dem her. Wow. Yes, man. Best man ever. Look. Prøv at se, hvad jeg har her. Jeg har den her. Og så har jeg Blade Master, og jeg er level 9. Jeg er 44, ja. Undskyld. Min dame dansk. Okay? Ja. Jeg er ret dårlig til dansk. Jeg har lige haft alt for meget engelsk op i skolen.
For det sidder op i mit face. Au, lad være. Lad være. Lad være. Jeg er lige på at være på McD. Fordi mig og min far, vi var alene, fordi min mor, hun skulle til fest. Min lillebror, han skulle også til en LAN-party festagtig. Ja. Ja. Så. Det var nice. Og så skal vi lige se. Skal vi finde nogle fede nogen. Egentlig bare til i orden, kunne du godt det tænke dig nice today. Master Fish. I'ma move out of the picture and then move out of the picture in. Okay, let's see. The keyblade in the inventory or bank will be chosen to have a custom item made just for them. What? Until what? Jeg vil gerne have den custom item, det er helt vildt. Kom så. Jeg håber virkelig ikke, der er nogen, der får den. Så vil jeg blive så ked af det, og så vil jeg... Jeg har den sgu da allerede. Yes, man. So I scored bare win. Golden Cheeseburger Deluxe, det den hedder. Big down to me up. Lad os se, nu skal vi ned her. Og jeg undskylder stadig min lag, fordi jeg er min spasserlag. Ja. Wow, det er det bedste filmprogram, jeg nogensinde har prøvet. I skal seriøst filme YouTube-videoer med lightcam. Det er bedste. Jeg ålte inde. Så vi går lidt til julekar. Her skal den hardcode. Because before he was not this skalle. Ja. Når vi går til Battle on Town. Så vi går to we're going to enchant our swords. Sword of the laser. I love enchantment right here. Oh my god. Oh yeah, dun. Oh my god, nu skal vi simpelthen have på, og så skal vi dræbe nogen. Se, wow. Og det her, det var et dårlig kvalitet. Så det bliver endnu sejere, når det er, jeg får fix. Jeg har lyst til at tage den her på. Pesos. Pisanyo, Tucson. Og så tager jeg den her på. Okay. Sorry. Jeg sætter den her hjelm på. Den er fed. I love it. Shit. Jamen dog. Så tror jeg, hvis jeg får vist lidt rundt, så må jeg se om
Ja, I skal også lige se, jeg elsker mig. Han er mit største idol. Han hedder PewDiePie. Og hvis I ser en af hans videoer, så må I. Og jeg elsker Ghost og alt muligt. Oh my god, just uploaded the video. It has been lige i dag. Jeg skal lige spole lidt frem. Jeg skal lige se, om man klarer det her. Jeg skal også lige se, om han er også ret sjov. Og så ender vi videoen bagefter.